I den her video her, der vil jeg fortælle lidt om, hvordan man bruger portefolie på HTX på Aarstek. Det første, jeg vil fortælle, det er, at hvad man ikke skal gøre. Man skal ikke bruge den her, der hedder e-portefolie her. Det, der er vigtigt at forstå, det er, at portefolien den er tilknyttet faget. Så der kan altså både være en portefolie i dansk, og så kan der være en portefolie i fysik osv. I det her tilfælde, det her, der kigger vi på portefolien i studieområdet, i det fag, der hedder studieområdet. Så jeg går ind under faget her, og så vælger jeg, finder jeg studieområdet. Det har vi her. Og så har jeg så mit fag hernede, og ind under det fag hernede, under fagets indhold, der har jeg det, der hedder en arbejdsmappe og en præsentationsportefolie. Den måde, vi arbejder med portefolie på HTX, det er, at vi arbejder med det, ligesom vi arbejder med opgaver. Så når jeg har et forløb her, jeg har et forløb her, der hedder videnskabelig metode, de humanistiske fag. Ind under det, der har jeg et oplæg. Det åbner jeg lige op. Sådan her, det ser sådan her ud. Og nede under det her, oplæg, der står der for eksempel noget om portefolie. Det vil sige, der er nogle ting her, som skal ligge i portefolien, som man skal sikre sig, at man har. Og den første ting, det er en PowerPoint-præsentation. Og det andet, det er en katalog med et fortolkningsguide og så en selvevaluering. Så det er så tre dokumenter, man skal have liggende i sin arbejdsportefolie. Så jeg går tilbage til It's Learning her, og så kigger jeg hernede under min videnskabelige metode, og der er der nogle opgaver. Der er for eksempel den, der hedder 06 aflevering af præsentations- og videnskabelige humanistiske fag. Den trykker jeg på, og så kan jeg sende mit svar. Det er fuldstændig på samme måde, som når man sender svar i andre fag. Så vælger jeg så den opgave, jeg skal aflevere. Det, der så er vigtigt her, det er, at man har navngivet den fornuftigt. Det her forløb her, det er har nummer 06, så det skal selvfølgelig have den samme navngivning, som det forløb, vi kører i. Så jeg kaldte den for 06 studieområdet PowerPoint-præsentation videnskabelig humanistiske fag. Så er man ikke i tvivl om, hvad det er for en præsentation, at det her det hører til. Og desuden så vil det også fremgå nemmere under en sortering inde under arbejdsmappen. Så jeg åbner den her, og så siger jeg gem, og så skal jeg hernede sige send. Sådan her. Og det samme skal jeg gøre med min fortolkningsguide. Den skal jeg også svare på. Så der overfører jeg også en fil, gennemser her. Og det er så studieområdet fortolkningsguide dansk, den er der. Den åbner jeg også, og så siger jeg gem. Og det samme skal jeg så gøre med min selvevaluering. Når jeg så har lavet alle de her afleveringer her, så kan jeg gå op under min arbejdsmappe her, og så kan jeg så få et overblik over enten alle de ting, som der ligger, det vil sige, det betyder, at jeg kigger på alle de filer, der er lagt op, og alle de afleveringer, jeg har lavet. For eksempel kommer min aflevering her. Jeg kan også kigge kun på de afleveringer, jeg har lavet, det vil sige opgaver og test. Så kan jeg se her, 06 aflevering af præsentation, den ligger her, så jeg kan prøve at åbne den her, og kigge på den. Jeg kan rent faktisk også slette den igen, hvis jeg vil det. Men jeg får altså et overblik her over filerne, og hvad for en status de har, hvis de har fået en bedømmelse. Når jeg så afslutter studieområdet, så skal jeg jo lave det, der hedder en prøvemappe. Og det foregår ved, at man henter de her materialer her ned og udvælger nogle ting, og så skal man måske også skrive noget nyt. Den måde, jeg afleverer det på, det kan enten være, at min lærer også har lavet en aflevering her under prøvemappen, at han har lavet en aflevering her, eller det kan også være, at du manuelt skal lave en aflevering. Det gør du ved at tilføje et element her, overføre en fil. Og det er så, nu er jeg så siddet og arbejdet med det her for at lave en prøvemappe, så den trykker jeg på her, åbner, og så gemmer jeg den. Så får jeg lige her tilbage til min arbejdsmappe her. Så kan jeg se, at min aflevering her, den kommer lige under alle her. Den hedder så her. Så prøv mig at beslutte området del 1. Den er her. Den har jeg så lagt ud. Den vil jeg så godt overføre til min præsentationsportefolie. Som er sådan en samling af materialer, man er helt færdig med. Man kan sige, arbejdsmappen er filer og sådan noget, du er under udarbejdelse eller har lavet færdig til afleveringer. Men når du så er helt færdig med prøvemappen, så er det altså her, det foregår fra. Så jeg vælger min fil, og så vælger jeg overføre til præsentationsportfolien. Og den skal så have en titel, og det kunne så være prøvemappe, studieområdet første år.
og så siger jeg så overfør, og så bliver den så overført til min præsentationsportfolio. Præsentationsportfolien, den kan jeg lige trykke på her, og så kan jeg se, jeg har allerede overført en af dem. Nu prøver jeg lige at slette en her, så det kan jeg altså også godt slette en af dem. Det er den gamle her, jeg lige sletter, i stedet for den nye her. Slet. Siger OK. Så man har altså mulighed for at slette de filer, man har lagt op. Så er jeg mulighed for at få vist den her prøvemappe. Den ser sådan her ud. Og jeg har også mulighed for at ændre i præsentationsmappens design. Så jeg kan skifte temaet her. Så kan jeg vælge et eller andet tema her. Jeg prøver at vælge det grønne her. Sige gem. Og så kan jeg så sætte så anderledes ud. Men her, det korte og lange, det er, at her ligger filen, som man er færdig med at arbejde med. Så på den måde kan man så dele det ud til sin lærer, om man vil det. Så altså den måde, vi arbejder med arbejdsmapper og præsentationsportfolio, foregår altså ind igennem faget og ved hjælp af opgaver, som læreren skal stille.